Er drømmen at finde et romantisk hus med sjæl og charme, så kan Nordre Strandvej 73 i Helsingør måske være noget for jer. Huset er opført i 1916 og har mange fine detaljer. Kom nærmere. Ejendommen er registreret med 85 kvadratmeter, men føles større. Husets hjerterum er den højloftede vinkelstue, hvor der både er plads til spiseafdeling og sofagruppe. Udover boligen findes et isoleret udhus på 20 kvadratmeter. Som sagt er vi i naturskønne omgivelser. Du har nærmest skoven i baghaven og stranden i forhaven. Ønsker I en fremvisning af Nordre Strandvej 73, så ring til mig på 81 81 67 67. Jeg glæder mig til at vise ejendommen for jer.